Velkommen til en lille kort video. Jeg har i tidligere videoer lagt op til, at når man har nået den erkendelse, at ny verdenoversættelsen det er en manipuleret oversættelse, som er tilpasset vagttårnets doktriner, altså en vildledende oversættelse, så anbefaler jeg, at man anskaffer sig en autoriseret oversættelse. Og det er som regel den her fra den danske fra 1992, jeg anbefaler. Den er behagelig at læse i. Den er oversat ud fra grundteksten ord for ord, men selvfølgelig tilpasset, så det danske bliver flydende. Men den er meget tro grundteksten. Der er selvfølgelig ingen oversættelse, der er 100% perfekt. Og derfor så er det altid godt, hvis man er i tvivl om noget, at gå ind og sammenligne forskellige oversættelser med hinanden, men også at gå ind i grundteksten. Og i mange apps kan man nu om dagen bare klikke på de enkelte ord og så få grundbetydningen frem. Men når man bare skal læse derudaf og studere Bibelen, så er Bibelen på dansk, den autoriserede oversættelse fra 1992, utrolig god at bruge. Den er ikke oversat, så den er tilpasset allerede eksisterende doktriner. Jeg har lidt forskellige udgaver af 92-oversættelsen, og jeg vil gerne tilbyde, hvis du har behov for det, hvis du har lyst til et eksemplar, så vil jeg gerne sende sådan en til dig, helt gratis. Hvis du har lyst til det, så skal du bare sende mig en e-mail på kristividne@gmail.com, og så finder vi bare ud af det. Jeg vil anbefale, at man med en baggrund som vores i Jehovas Vidner, at man simpelthen starter med at læse det nye testamente igen. Altså evangelierne, apostlenes gerninger og ellers bare brevene derudaf. Så man kan se, hvor stor en forskel der rent faktisk er på den danske autoriserede oversættelse i forhold til Ny Verden-oversættelsen, som vi kommer fra. Vi har selvfølgelig også en oversættelse på dansk, der hedder Bibelen på hverdagsdansk. Det er også en dejlig bibel at læse i. Især når man bare sådan skal læse derudaf og bare skal have fat i meningen og i handlingsforløbet. Men den oversættelse er oversat tanke for tanke. Så de prøver at være tro mod grundteksten, men det er ikke ord for ord oversættelse, det er tanke for tanke. Og det er også godt, men når det kommer til lidt mere sådan doktrinære spørgsmål, så får du fat i den bedste mening med en autoriseret oversættelse. Så send mig en e-mail, hvis det er noget for dig. Hvis økonomien ikke lige er til at gå ind og købe en helt ny en fra Bibelselskabets hjemmeside, så skriv til mig. Så skulle jeg gerne ligge inde med et eksemplar, som jeg kan sende til dig. Og hvis ikke forsendelsesomkostningerne heller, hvis ikke økonomien lige er til at dække mine forsendelsesomkostninger, så skal jeg nok også lægge ud for dem. Men ellers så er det omkring 30 kroner eller sådan noget. Så det var bare et lille kort budskab, hvis du er klar til at læse i en ordentlig bibeloversættelse. Tak fordi du kigger med, og så ses vi bare en anden gang.